Nogle gange så møder du en cykel, du bliver fuldstændig forelsket i. Nogle gange møder du bare en cykel, hvor du tænker, wow, det er sådan, jeg har det med multitankeren fra Riis & Møller. This is an awesome bike. Den her cykel er gennemtænkt til den moderne familie, som har 2 børn, som har brug for at aflevere nogle børn i institution eller skole, og så bagefter komme videre til arbejde. Den videre færd på arbejde skal meget gerne føles så almindeligt som en cykel som overhovedet muligt. Den kører fantastisk, den er nem at stige på, den har multiløsninger med hensyn til indkøb, opbevaring, tasker. Her bag på ladet er der mulighed for at montere 2 børnestole i stedet for. En rail-løsning her, som du har her, afhængig af børnenes alder. Multitanker fra Riis & Møller, en fantastisk gennemtænkt elcykel, som de fleste vil elske at have til deres daglige transport. Kig ind og prøv den. Testkør den her i Velohouse. Vi ses.